Hej, det er mig. Hej, det er mig, der er Mikkel. Hej. Godt at se dig. I lige måde. Mit fordæk punkterede. Jeg er nødt til at trække mig hen. Men det kender du godt så. Ja. Det er sjovt, men ja, man føler sig bare så handicappet, når man ikke kan cykle. Ja. Men bedre sent end aldrig, ikke? Lige præcis. Men kommer du tit her? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nå. Gør du? Ja, nogle gange. Okay. Men hvor kommer du så? Jeg mener bare, at det er mærkeligt, at vi ikke har stødt ind i hinanden før. Ja, men jeg kommer faktisk ikke så meget ud. Jeg er sådan lidt et indemenneske. Leopard er mit yndlingsdyr. Hvad? Ja, altså leoparden. Okay. Du ved, det er den hurtigste dyr på savannen, ikke? Siger man det? Ja. Det siger jeg ikke. Hov. Kan du lide rødvin? Ja. Eller ja. Eller kan du bedre lide øl? Kan du lide øl? Selvfølgelig kan du lide øl. Kan du lide fisk? Ja, uden ben. Eller altså, jeg vil gerne have min fisk uden ben i. Ja, selvfølgelig. Der er altså også bøf. Altså hvis du hellere vil have, tænker sådan lidt mere kød. Her, jeg bliver simpelthen nødt til lige at tage det her opkald. Det tager 2 minutter. Okay.